Ved 7-tiden onsdag morgen bevægede en sælsom procession sig ind i det nyåbnede supermarked i Thylejren. Under Søren Købmanns ledelse havde byggeholdet hele natten arbejdet med at få båret varerne fra den gamle købmandsbutik ind i den nye bygning, og nu skulle indvielsen finde sted. På grund af det efterhånden ganske venskabelige forhold mellem en del af lejrdeltagerne og de feststemte fiskere fra Hanstholm, blev 2 af gæsterne, fiskerne Frede og Daffy, udvalgt til at føre an i indvielsesceremonien. De indvilligede begge, selvom de havde tilbragt hele natten i Heste Claus' øltelt. Da Daffy var bedst skåret fra tungebåndet, fik han æren af at klippe snoren over til butikken. Udstyret med en tromme, marcherede Daffy derpå ind i butikken i spidsen for en procession, der foruden byggeholdet bestod af Frede og en violinspiller. Efter at have erklæret supermarkedet for åbent og modtaget en buket blomster af Niels Ufer, opfordrede Daffy højtideligt Frede til at foretage det første indkøb. Frede kastede en plovmand på disken og bad om en kasse øl, som han løftede op på skulderen og marcherede ud af butikken med. På grund af sin almene tilstand snublede Frede imidlertid og tabte ølkassen op af forretningens dørstolpe, hvorfor der flød øl fra en hel del knuste flasker ud over gulvet. Alle var enige om, at en dåb ikke kunne forløbe mere heldigt.